5-10 år, det er nogenlunde målpinden, så må vi se. Vi kan mødes i studiet igen om 10 år og se, hvad der er sket. Det er en aftale. Tak fordi I kom. Selv tak. Ja, så meget for EU's rolle på den militære verdensscene. Nu skal det handle om Danmarks erfaringer som krigsførende nation. Engang blandede Danmark så meget nødigt i første række ved militære aktioner rundt om i verden. Og hvis vi endelig skulle engagere os i internationale konflikter, var det med en meget begrænset og ikke særlig aktivistisk rolle. Eksempelvis da vi under Koreakrigen i 1950'erne sendte hospitalskibet Jutlandia afsted for at hjælpe sårede. Der var ikke to meninger om, at vores indsats kun kunne blive af humanitær art. På 2 måneder blev ØK's flagskib MS Jutlandia ombygget til et ultramoderne hospital i 5 afdelinger med plads til 300 patienter. Ja, men også i nyere tid har Danmarks udenrigspolitiske rolle været relativt tilbagetrukket. Således også under den første golfkrig, hvor Danmarks primære bidrag til den internationale koalition, ja, det var korvetten Olfert Fischer. Den danske korvet Olfert Fischer blev sendt til Golfen for at være med til at håndhæve FN's handelsblokade mod Irak. Og det er fortsat dansk politik, at Olfert Fischer ikke skal deltage i krigshandlinger. Et stort flertal i Folketinget afviste i dag et forslag fra Fremskridtspartiet om at ændre forholdsordren til Olfert Fischer, så skibet kan deltage i de allieredes kamp mod Irak. Ja, men siden Balkankrigen har vores udenrigspolitiske engagement været meget mere hårdt slående. Det beskriver Bo Lidegaard i den her bog, der netop er udkommet. Lidegaard stiller i bogen spørgsmålstegn ved, hvad der egentlig er kommet ud af alle de missioner, vi har kastet os ud i de senere år. Missioner, der som oftest er blevet vedtaget af et bredt flertal i Folketinget. Alle Folketingets partier bakker op om, at Danmark skal følge trop i forhold til at gennemføre den her FN-beslutning. Vi har også moralsk forpligtelse til at beskytte civilbefolkningen, og derfor er jeg glad for, at der er så bred opbakning til regeringslinjen. Det er meget vigtigt, at vi fortsætter kampen mod ISIL. Det er en ondsindet terrororganisation. Vi kan bidrage positivt i bekæmpelsen af en fuldstændig rædselsfuld terrororganisation. Socialdemokratiet vil støtte det ønske, regeringen har om at udsende yderligere soldater og lægebidrag til Irak. Ja, nu kan jeg sige god aften til dig, Bo Lidegaard. Du er historiker og tidligere chefredaktør på Politiken, og så har du også en fortid som embedsmand både i Udenrigsministeriet og Statsministeriet. Du er forfatter til den her bog, som jeg sagde. Danmark i krig. Hvem er det en, der har skrevet den her bog? Hvilken Bo Lidegaard er det? Er det forskeren, historikeren, debattøren, embedsmanden, journalisten, der har skrevet det her? Det er historikeren. Fordi det, som jo er rollen for en historiker, det er at prøve at se tilbage her på noget, der er sket for ganske nylig, og så se på, hvordan er det egentlig gået? Hvorfor gik vi ind i de her krige? Hvad var vores forventninger til dem, da vi gik ind? Hvad var begrundelserne? Og hvad skete der så, da vi var derude? Og hvad kom der egentlig ud af det? Og der synes jeg, at vi har været vidne til de senere år, at vi har været meget enige, ikke kun politikere, som du lige viste, men også langt ud i befolkningen, i hvert fald ifølge meningsmålingerne, når vi er gået ind i de her krige, og der har været gode grunde til det. Men vi har haft det svære ved at diskutere, hvad der kom ud af dem. I bogen der skriver du, at vi har tabt alle krige, vi gik ind i siden 2001. Hvad bygger du det på? Jamen, de krige, vi har ført siden 2001, det er jo først krigen i Afghanistan efter terrorangrebene mod USA. Og det er jo i virkeligheden mindst 2 krige. Først 1 krig, hvor især amerikanerne og deres afghanske allierede jagtede Taliban på porten. Og så senere i 2006 gik vi jo ned sydpå os. Og så kom der Irak-krigen i 2003. Og siden kom jo Libyen-krigen i 2011. Og det, de 3 krige har til fælles, er, at der var rigtig gode grunde til, at vi virkelig ikke kunne lide dem, der var der. Altså Taliban, Saddam Hussein og Oberst Gaddafi, er der ikke noget godt at sige om. Tværtimod. Men det instrument, vi brugte, nemlig vestlige invasioner, det viste sig faktisk at virke meget dårligt. Men det, jeg spørger til Bo Lidegaard, det er jo, du siger, at det er historikeren, der har skrevet den her bog. Hvad er det så, du bygger på, at det her er blevet fiaskoer, at vi har tabt det her krig? Hvad er det konkret, du har, jamen, har målt derude? Ser på Libyen i dag, så er det styre, Oberst Gaddafi havde jo erstattet af et kaos, der er om muligt værre. Hvis du ser på resultatet af den krig, vi deltog i
i Irak, så har vi et land, der stadig er præget af borgerkrig, hvor nabolandet Iran har fået enormt stor indflydelse, hvad der har skabt et meget stærkt Iran, som af mange andre grunde er problematisk for os. Og deres jagt på sunnimuslimerne har været med til at skabe ISIL, altså islamisk stat og terrororganisation, som plager os på rigtig mange måder. Og i Afghanistan siger selv amerikanerne i dag, at vi ikke ved at vinde krigen mod Taliban. Taliban er jo netop historiker, politiker. Altså meget stærkt igen. Bo Lidegaard, du er netop historiker. Er du ikke for tidligt ude at bedømme det her? Altså man kan jo sige, måske vi lige skulle lade dig gå 50 år mere og lade noget vand løbe under åen og se, hvordan tingene udarter sig. Eller omvendt kunne du sige, at du kunne også bedømme det på det, der skete lige da vi gik ind i krigen, f.eks. i Irak. Prøv at få nogle billeder på her, hvad der skete med Saddam Hussein. Langsomt, som i slow motion, sank Saddam sammen som hans regime i de samme timer mistede grebet af magten. Og da statuen fik det sidste ryk og styrtede til jorden, sprang irakerne op på brokkerne af den faldende tyran. Jeg tror, der er mange mennesker, der vil sige egentlig, det gik da egentlig okay i Irak. Hvorfor tabte vi den? Det er jo ret bombastisk at sige, at vi tabte krigen. Ja, det er jo netop fordi, at da, lige efter de billeder bevist, altså, det lette var jo, så at sige, at Saddam Hussein ud. Det svære var at bygge en fred bagefter. Og som jeg også skriver i bogen, vi har tabt krigene. I hvert fald har vi tabt freden. Altså, det er i virkeligheden ikke så svært for et allieret vest. Så vi har vundet krigen, men tabt freden? Jamen, hvad var det, vi ville med de krige? Og det, jeg prøver, det er sådan lige at huske os selv på. Vi ville egentlig gerne skabe stabile og demokratiske lande. Og det er jo et ædelt mål. Problemet er bare, at det var ikke det, vi skabte. Og det synes jeg, vi som krigsførende land er nødt til også at huske, inden vi kaster os ud i nye krigseventyr. Fordi det er jo let nok at sige, det er forfærdeligt, det der foregår i verden. Lad os drage ud og jage diktatorerne væk. Men hvis man ikke rigtig har en idé om, hvad man så vil bagefter, eller hvis man ikke har styrken eller planen til faktisk at skabe bedre levevilkår og mere demokratiske tilstande derude, så skal man måske lige tænke sig om en gang til, inden man gør det. Men jeg tænker bare, hvis det er historikeren eller nærmest forskeren, der har skrevet den her bog, er det så ikke meget kategorisk den måde, du opdeler det i at vinde og tabe? Altså sådan meget binært på den måde, i stedet for at sige, jamen der er nuancer i det, der er forskellige parametre, vi kan måle det på. Der er jo mange, der er uenige med dig i, formentlig også i forskningskredse, som vil sige, det er ikke så sort-hvidt. Jo, men det er klart, at ingenting i verdenspolitik er jo sort-hvidt. Og i alle de her situationer har vi jo stået over for nogle rigtig besværlige valg, og det er jo sådan set dem, bogen handler om. Og det er også rigtigt, at jeg tror, det var Mao, der blev spurgt om, hvad han mente om den franske revolution, og så sagde han, det er endnu for tidligt at sige. Det vil historien vise. Og på den måde kan man jo sige, at historien fortsætter jo, og det gør den jo også i Afghanistan og i Irak og i Libyen. Men hvis vi i dag skal gøre op, hvordan er det nu gået med de tre krige, Danmark har engageret sig så stærkt i løbet af dette århundrede, så vil man sige, at i forhold til de mål, vi selv satte os, er vi desværre ikke nået i land. Og det er jo ikke ensbetydende med, at alt, hvad vi har gjort, er forkert, eller der skal fældes en hurtig dom. Mit anliggende, det er mere at sige, måske skal vi som krigsførende nation interessere os lidt mere for, hvordan det faktisk ser ud. Men der er måske nogen, der vil sige, altså grund til, at jeg spurgte, hvilken kasket du havde på, da du skrev den her bog, der er måske nogen, der vil sige, at du har en analyse af, hvordan tingene har spillet sig ud, som passer ret godt med dit politiske kompas, eller hvad skal man sige, at du har en særlig forståelse af, hvad vil være den gode strategiske retning for en småstat som Danmark at agere i udenrigspolitisk, som du har forfægtet tidligere også. Hvordan skal man gøre som småstat? Og det er ikke, at man står i forreste række med bazookaen, der man måske lige er lidt mere fingernem i diplomatiet. Blander du ikke en analyse sammen med din egen personlige holdning her, når du siger, at vi har tabt krigen? Men det er jo rigtigt, at man kan i høj grad diskutere, hvis vi vil være aktive på den internationale scene, og det er alle egentlig enige om, og har været det i øvrigt i rigtig, rigtig mange år, at det skal vi være. Hvad er så det bedste instrument, vi har at bruge? Og der mener jeg, at man kan godt se på de her krige, og så se på resultatet og sige, er det velbegrundet, at Danmark vælger at være det land af alle små NATO-lande, måske det land overhovedet, af alle NATO-lande, der i forhold til vores størrelse, bidrager mest til disse krige? Og kunne man forestille sig, at valget ikke altid står mellem at sige, vi vil intet gøre, eller vi vil gå allerforrest.
men at der kunne være andre muligheder, lidt mere nuanceret debat om, hvad er egentlig de forskellige instrumenter og muligheder. Nu, tidligere i udsendelsen, talte vi om EU og EU's forsvarspolitik og den styrkelse, der finder sted der. Og det er klart, at jeg synes, at når man ser den manglende succes, vi har haft med vores militære engagementer i den allerskarpeste ende, så stiller det jo meget i relief, at vi slet ikke vil være med sammen med de andre EU-lande. Og jeg tænker, er der lidt sådan en politisk kompensation for det? Men Bo Lidegaard, du er inde på det her med også den offentlige debat. Har vi taget det her selvopgør? Har vi kigget? Har vi stiget bæstet i øjnene osv.? Du skriver også i bogen det her med, at der har ikke rigtig været noget debat som sådan. Jeg prøvede at kigge lidt i arkiverne. Jeg synes egentlig, der har været masser af debat om dansk krigsdeltagelse også, om vi har tabt. Og lad os prøve at se det her, så kan du kommentere på det. Danske soldater, der tager i krig nu, som er i krig nu, er deres liv spildt? Jeg vil sige, at de kæmper en krig, som er tabt, og det ved politikerne godt. Over 13-14 milliarder, der er blevet brugt i Afghanistan, så langt størstedelen, altså på den militære strategi, altså på at tage territorier, og så har man mistet næsten alle de her territorier, jamen så kan man ikke, altså man kan vel ikke undgå at have en dårlig smag i munden. Efter det. Vi har brug for et meget klart defineret mål, for ellers så er risikoen for, at vi smadrer og ødelægger meget mere, end hvad godt er. Og det er jo ligesom det, der er sket både i Irak, den anden Irak-krig, må det så være, ikke? Og så også i Afghanistan. Det er, at vi har ødelagt rigtig meget for os selv at rende rundt som en elefant i en stor glasbutik. Jeg beskriver i bogen det her, men der har ikke rigtig været så meget debat om det, og vi ligesom ikke rigtig har accepteret, at det ikke er gået så godt, som vi troede. Men jeg synes egentlig, der har der vel været en del debat, at man ikke bare er nået til et konsensus, som du ikke er enig i, at det gik nogenlunde. Måske gør vi det igen næste gang. Who cares? Jeg synes, hvis du sammenligner den debat, vi fører, med den, der har været ført og bliver ført i de store lande, som så at sige er gået med, først og fremmest i USA og Storbritannien, så er det meget karakteristisk, at der har man taget det her spørgsmål om, hvordan gik det egentlig utrolig alvorligt. Mens herhjemme vil du se, eller kan du se, at der har været tilløb til forskellige politiske konstellationer, har ønsket undersøgelser og kommissioner, og de har været nedsat, og andre flertal har så aflyst dem igen. Men fælles for dem har været, at man ikke har spurgt til resultatet af krigene. Man har spurgt til, var det rigtige grundlag, vi gik ind på? Har vi behandlet krigsfanger rigtigt? Og så videre. Og det er altså meget vigtige spørgsmål. Og der er jo nu en historisk redegørelse på vej. Men det spørgsmål, som for mig er ret afgørende, nemlig, når vi nu ser tilbage på det og tager de historiske briller på, selvom det er kort tid siden, hvordan synes vi så egentlig, det er gået? Og bør vi ikke, som det officielle Danmark, som dig og som mig og som alle andre, som har været involveret i det her, som borgere, som udsendte osv., bør vi ikke tage den debat om, har vi egentlig nået de mål, som vi ønskede, at det lykkedes for os at gøre verden til et bedre sted ved de her krige? Bo Lidegaard, tak fordi du kom, og tillykke med bogen, som må sige sig at være den korteste af de mange bøger, du har skrevet her. Nu fik du i hvert fald mulighed for at elaborere lidt mere på dit argument her. Tak fordi du kom. Ja, det var alt, vi havde at byde på i aften. Jakob Rosenkrantz er klar i morgen med en ny deadline. Tak for nu.